The soon us. Oh my god. Perfect. Why can't I get saved that? Så hvis jeg håber, at han bliver den sidste, der er tilbage, ikke? Så er det bare tøn og skyder ham. Det var fedt. Hvorfor? Nå, de er primært de 200, okay. Han er Det var nede. klar. Nå. Og han har den vilde sniper. Er det AWP? Ja. Bare skrig til. Hvad fuck? Du blev væk! Hvad fuck? Du blev væk, der vandt du! Holy shit, man. Det gik ikke engang efter mig. Åh, oh, jeg kan lide det. Ej, det er fandme.